Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til episode 9 af Rejsen. I dag så skal vi altså i gang med, hvad kan man sige, et nyt, faktisk bogstaveligt talt et nyt kapitel, fordi vi er kommet til kapitel 5. Vi skal altså spille for PSG. Målsætningen kiggede på sidst, de er altså skjulte desværre, men vi er altså kommet til PSG på den her kontrakt, som vi valgte i sidste episode. Og vi ligger altså lige bag Monaco og Nice i tabellen, og så også lige over Lille og Olympic Lyon. Så jeg tænker ikke, der er så meget andet for, at vi egentlig bare springer direkte ud i det. Thanks for coming. Look, you'll be fine. I don't know anyone out here. You sure about that? Alex. He's the reason you're here. Dino! Seems we both have come far since we last met. Although my presence here, I have your performances in the championships last season to thank. The difference you made when you came to me last year on loan. This, I think, many people noticed, no? But I've got a lot to thank you for too, Dino. This is my agent, my dad. Mr. Hunter, a pleasure. Nice to put a name to the face. Here I predict only great things for your boy. Well, I know Alex is in good hands. Now, Alex, come. The manager and the press, they are waiting. It seems your arrival has caused quite the, how you say it, the media circus. Yeah. Thank you all for coming today. We are very excited to have Alex joining our club. We will now take a few questions. Yes? Alex, hello. We have all heard the reports that you had a number of offers to move back to Europe. What made you decide to join PSG? Please sige ja tak. Please sige, hvis jeg skulle svare på det, jeg skulle lige sige. De bedste spillere bør spille for de bedste klubber. Det har altid været min drømme at spille her. Jeg er klar til at tage det næste skridt i min karriere. Lad os bare holde den her. I want to take the next step in my career, and I can't think of anywhere better to do that than right here. This is an incredible club. I want to thank the manager and the coaching staff for putting such faith in me. I don't intend to let anyone down. Yes. A lot has been made of your age. At just 18, how will you deal with the weight of expectation on your shoulders? How can you turn around the fortunes of a club that has already been knocked out of Europe? Og oh, PSG er røget ud af Europa den her sæson. Okay, vi skal ikke spille Champions League. Fuck se. Ja, det er, ja, fair nok. Pres motiverer mig, men jeg er nødt til at tage det med tvivl, sådan er professionel fodboldspiller. Jeg vil sige, pres motiverer mig. Det gør det. The way I see it, you can either let pressure get to you, or you can use it to drive you on. Now, I'm sure you'll all be the judge of how I get on over the next few months. We have a time for just one more question. Yes, you on the left. It has been a turbulent year for you, leaving your club in the Premier League, joining the LA Galaxy, and now coming here. For those of us who have followed your career, these constant moves, they do bring a suspicion of disloyalty. Jeg er ligeglad med, hvad andre siger. Folk har ret til at have en mening. Jeg giver altid det hele, uanset hvad man spiller for. Den synes jeg egentlig er fint nok. Jeg ved, det er kedeligt at give neutrale svar, men det er jo sådan set rigtigt nok. I give my all, whatever team I'm playing for. For me, loyalty has never been an issue. As long as my club believes in me, I'm happy. We are, I am afraid, out of time. Thank you all very much for coming. Ah, det er sådan noget der, men det er jo true nok. Altså, ja, det kan godt være, at vi skifter så mange forskellige klubber, men vi gør det godt for de klubber, vi ved. Så fuck om jeg er et sted i to sæsoner, hvis jeg på de to sæsoner vinder mesterskabet. Who gives a shit? Et eller andet sted. Alright, here we are. Vi har en kamp mod... Sorry, hvis jeg ikke udtalte det navn rigtigt, fordi det er sikkert en eller anden speciel udtalelse på fransk, men Nantes, jeg ved, I don't know. Det kan også være fuldstændig ligegyldigt. Vi starter altså inden her, sammen med Neymar og Di Maria ved siden. Altså, vi er bogstaveligt talt omgivet af stjerner. Det skal nok blive godt, det her. Thiago Motta. No news from Dijon. It's a goal for Dijon. 14 minutes played, 1-0. Fint spillet. Kan vi finde ham i dybden? Det kan vi faktisk godt. Assist i debut indtil videre. Rigtig god start.
By the way, jeg talte jer, der spørger, hvorfor jeg sådan hele tiden dabber det bare sådan, det ligger bare i fingrene. Fordi normalt så plejer jeg altså at lave den her, hvor jeg holdt L2 inde, og så gør jeg sådan op og ned. Fordi så lavede man bare en jubelsing, hvor man bare kom glidende ned i knæene, og så gjorde et eller andet sådan her med armen eller sådan noget. Nu er de fjernet det, så nu laver man i stedet for at lade kassetjubelscenen. Og den er også fed, men den er, sådan, den er ikke så standard, som det er bare glidende ned på knæene og jubler. Så det er derfor, jeg bare, nu laver jeg bare dab. Because why the fuck not? I hvert fald, anyways. Rigtig fin mål, I får det faktisk et rigtig godt assist til Verratti og et goal ellers. Og det er Maria løber på kanten. Og bare fortsæt egentlig, kan han smide den ind over til os. Det kan han faktisk godt. Må man få lige hånden på. Spiller også der. Alex Hunter. Oh, lige forbi stolpen. Kom igen. Ah. Oh, okay, den har ikke regnet med at få i benene af den der. Lol. Okay. Og så scorede vi. Okay, det var sådan, ja. Det er sådan, jeg får sådan bolden lidt mærkeligt sted. Skyder egentlig på mål. Tænker ikke, når der så sker jeg ikke mere med det der. Out of nowhere, så sparker Pastor den bare lige ind. Okay, det var faktisk godt sparket. Jeg tror, den blev rettet af. Virkelig godt sparket ind. Er det Pastor? Nej, det er Thiago Motta oven i købet. Gør det bare endnu vildere. Ja, fair play. Bare lige se os herovre. Lige præcis. Lad os lige sparke til den der. Godt taget. Så jeg har ham lige der. Kom igen. Lige her. Lige præcis. Ind over. 3-0 til os. Ja tak, hvor er det her et godt mål. Hvor er det godt spillet. Rigtig god samarbejde, vi har ude på kanten. Jeg ved faktisk ikke, hvem det var, jeg spillede 1-2 med i første opgang. Det lagde lidt match, men det var... Jeg tror faktisk, det var Neymar. Hvis jeg ikke helt tager fejl, det var i hvert fald utroligt lækkert lavet, hvis vi lige får den igen. I langsom gengivelse her, vi kan se. Fint spillet rundt. Jeg kommer i løbet der. Ligger den direkte videre til Maria. Står fuldstændig fri. 3-0 til os. Godt lavet det der. Spiller den lige til os. Kan vi få debutmålet? Så tæt på. Så bliver det flot af. 3-0 vinder vi i første kamp. Rigtig, rigtig god kamp af os her. Vi får ikke scoret i debuten. Det er sådan set okay, fordi vi laver altså to virkelig, faktisk efter min mening, virkelig, virkelig fine assists. Så det er stadig fuldstændig godkendt første kamp i hvert fald. For me, it was your performance that really stood out. Do you feel you proved a point today? Lad os se her. Jeg har ikke noget bevis. Jeg er glad for min præstation. Jeg kan bevis, okay. Det var dejligt at betale manageren tilbage for hans tillid. Jeg vil egentlig bare sige, at jeg er glad for min præstation. Yeah, I was happy with my performance. There was a lot of pressure on the whole team to get a result today, and I think we all pulled together and showed what we're capable of. Can this team still win something this season? If we keep playing like we did today, anything's possible. Thank you, Alex. And my congratulations on your debut victory. Cheers. Det er true. Det er true. Yes, Alex. How's it going, Dino? Alex, nobody's happy. The president, the fans, the dressing room. Out of Europe and behind in the league. The stress that has never been so great on me. We have to turn this around. Well, I'll be doing my best to help you out with that, Dino. The boss, he has been given budget to bring in one more top-class player. Nothing like a bit of healthy competition? Ah, quite true. But in this case, competition is not what the boss wants. He is looking to build a partnership. And you are one half of this equation. Cool. Look, this is why I called you. I would like your opinion on who you think would work best alongside you. Oh. Well, who are we talking about here? Okay. Believe in me when I say top of talent, Alex. God damn! Wow, som om at det ikke nok, var nok i sidste episode, vi skulle vælge en spiller. Samspil med Müller om en scoring eller assist. Få assist på mål, scorer det Griezmann. Score mål efter assist fra Dele. Så vi skal selvfølgelig vælge, det egentlig ligger på lige nu, det er, vil vi have Dele Alli til at lægge op til alle vores mål? Vil vi sådan samarbejde lidt om det hele med Thomas Müller? Eller skal vi lægge op til alle Griezmanns mål? Jeg vil sådan set sige, Griezmann er en god spiller. Jeg vil gerne være stjernen. Jeg tror, vi tager Dele Alli. You kidding? Dele, man. He's the next big thing. Me and him would tear it up. Han er også englænder, ligesom os. Godt samarbejde der. I thought you might say him, and I agree. A masterful stroke by Tottenham to snatch him from the dons. I will tell the boss. I think he will be pleased. Thank you for coming in.
Damn. Det er perfekt, det der. Det er jo bare, altså vi har... Oh, and Dino? Jeg venter lige med at snakke. Alex? I know I owe being here to you. Thanks. Don't worry, mate. You'll be back soon. Wow. Damn. Hold da kæft. Fair play, man. Fordi det er jo så perfekt, at vi bare har en spiller nu, vi henter ind, som bare sørger for at gøre os til stjernen. Vi har Dele Alli nu, der bare kommer ind og kommer til at fyre assist efter assist til os. Det bliver så perfekt. Han er selvfølgelig også englænder, ligesom Alexander selv er. Det kan virkelig gå ind og blive godt marker på det her. Vi kan se, man kan sådan kigge lidt på det, angrebsmarker. Vi kan lige læse lidt om det her. Forskellige angrebsmarker har forskellige spillestil, evner og målsætninger. Spil godt sammen med en angrebsmarker for at forbedre jeres markerskabsvurdering. En høj markerskabsvurdering giver flere følgere og forbedrer hans trænervurdering. En høj markerskabsvurdering giver også en bonus til Alex' færdigheder, så han hurtigere bliver bedre. Fair play, vi kan se selvfølgelig, at man starter helt dernede i venstre side, hvor der står rivaler. Så kan man gerne op og blive holdkammerater, marker, angrebs, esser og telepatisk. Det lyder faktisk virkelig spændende, man kan læse lidt om det her, som vi har lige her. Sådan lidt om, jamen det er selvfølgelig klart, at jo flere mål og assist, vi sådan hver laver, specielt også til hinanden, jamen jo bedre bliver det. Wow, det bliver faktisk virkelig fedt. Det lyder virkelig fucking cool. Boss. Alex, look who it is. Alex Hunter, looking forward to scoring some goals with you. Oh, mate, we are gonna light it up. I can't wait. It starts tomorrow in training. For sure, man. Welcome to the club. Right, som I kan se her, så har vi altså rimelig svært hold i Monaco, vi skal møde i den her kamp her. Meget stor udfordring for os, og det er selvfølgelig vores direkte konkurrenter til, hvad hedder det, Ligue 1 titlen. Og vi kan altså se, at holdstillingen er blevet fuldstændig revamped. Vi har fået Dele Alli, der ligger lige bag os. Så lad os, jeg håber i hvert fald på, at vi kan få noget fantastisk ud af det her. Stærkt spillet, Di Maria. Den tager vi lige med ned. Dele Alli, har vi ham inden foran? Det var faktisk ham, jeg prøvede at finde. Finde en anden spiller i stedet for, men Neymar sparker den forholdsvis langt over. Er vi... Oh, fuck. Den hvad? Det her med... Oh my god. Men hvad det her mening? Alex! Alex! Alex, you're hurt. I must take you off. No, it's alright. So I'm fine. I'll just run it off. No, we cannot risk you aggravate the injury. On this, there will be no discussion. Off! What? Please fortæl mig, det er meningen, det skal ske, det der. Det må det være. Det må være meningen, det skal ske. It'll be okay. Just... No way. En eller anden, please fortæl mig, det er meningen. Please fortæl mig, det er meningen. What? Det kan ikke være seriøst. Det der kan ikke være. Vi vinder 1-0, I guess. Yay. Det I don't know. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er faktisk sådan legit i chok. Er det meningen, det skal ske? Jeg håber jeg virkelig et eller andet sted, det er. Det er meningen. Det må det være, siden der kommer cutscenes og så videre. Svær play. Well, Alex, I'm afraid it is not good news. A grade 3 meniscal tear. We have you scheduled for an operation at the end of the week. Then it is all about rehabilitation.
With a concentrated program, we hope to have you return by the beginning of March. March? That's almost 2 months away. Alex, I too wish this wasn't true. But some decisions are not ours to make. You are free to return home, if you wish, until the cast is removed. Then we are sending you to a specialist in Los Angeles to begin the rehabilitation. Well, fuck. Okay, så konstaterer nu, det er med, siden der kommer cutscenes og så videre. Jeg troede bare, det var sådan, at det var noget, der bare kunne ske, og så blev man bare skiftet ud i en enkelt kamp, men okay, det er selvfølgelig en længere skade, og altså, som I kan se, der er sket alle mulige andre ting, så der er selvfølgelig noget større bag, men wow. Seriøst, rejsen blev ved med at overraske mig. Det her havde jeg virkelig ikke set ske. What? Det er sådan out of nowhere. Det er så, jeg havde overhovedet ikke regnet med det. What? Vi er tilbage i London nu, kan vi se. Wow. Wow. Den skal jeg lige have tid til lige at indtage den der. I hvert fald, vi kan se, at vi vandt kampen. Vi får et point, I guess. Vi får 3 point. Vi tæller på Monaco nu. Vi ligger side om side, hedder det, med Nice. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det var så uforventet det der, men fair play, I guess. There you go. Keep your strength up. Get our knee better. Penny for him. What's knees? Did your dad ever tell you how he got injured? It's the fifth round in a cup. Harold was in the form of his life if people were even talking about England. Centre half came right through the back of him. Referee never even blew for a foul. From that moment on, your dad felt like his big chance had been robbed of him. You know, all he could think about was getting back on the field, so he rushed it, came back too soon. God, when that doctor told him that he'd never play again, that changed him. Completely. So what exactly are you telling me here? I'm just trying to put you straight, boy. Don't rush it. You're not your dad. You take your time. You'll come back better than ever. Now eat that up before it goes cold. Yo, lol, skal vi spille med Danny Williams nu? Fuck, hvor nice! Og vi er tilbage i Chelsea. Let's fucking go. Okay, what? Det var derfor, modsætningen var skjult. Okay, først og fremmest, shit, Chelsea klarer sig rigtig skidt i Premier League. Jeg har ikke andet at sige. Okay, vi har simpelthen vi har simpelthen nogle målsætninger her. Vi skal blive valgt til startopstillingen til en Premier League-kamp med Danny. Så det er, mens vi selvfølgelig styrer ham, det skal ske. Så skal vi vinde EFL-koppen med Danny Williams selvfølgelig. Og så skal vi score et mål eller efter assist fra Dele. Så det er selvfølgelig, når vi kommer tilbage til PSG, I guess.
Wow, spændende. Virkelig spændende. Okay, jeg er frisk. Let's go. Sådan, fint spil. Bare se os lige her. Lige her. Okay. Damn it. Godt spillet. Godt lad Hazard. Se os her. Se os. Come on, Williams. Ja tak, man. Vi gør det. Og vi dabber. Sorry, det sagde jeg, jeg skulle lade være med. I'm sorry. Vi fucking gør det med Williams. For er det vigtigt. Man kan så også sige, altså det er bare sådan, at spillerne gør alt for, at han skal få fat på den. Det gør vi så også. Sparker den rigtig godt ind. 1-0. Godt vundet det der. Godt set. Så kører vi. Danny Williams kommer udenom. I guess. Kan vi komme til en skudmulighed? Ligger den af der. Han ser os igen. Jeg skal ind og have målet her med Danny Williams. Skyder på mål der. Ja tak. Hvor er det så godt det der, mand. Jeg ved ikke om han er venstreben. Jeg dabbede igen. I'm sorry. Ja tak, mand. Der blev der for en dag. Yes. Leighton Baines. Selvmål. Jeg ved ikke, hvad der var selvmål over det der mål til 1-0 med den. Ja, åbenbart. Jeg ved ikke, og det betyder så også, at vi ikke engang klarer de her trænermål her. Fordi vi får ikke den rating, vi skal have på grund af mål blev stjålet. Vi får ikke den der score det næste mål. Seriøst, det er så fucking træn. Sorry, det, til noget det pisser mig faktisk af. Det pisser mig faktisk fucking meget af. Er der en, der kan svare mig på, hvordan det der er et selvmål? Er det fordi, han har sparket den forbi? Hvis han har sparket den forbi, inden uden havde ramt ham, så okay, fair play. Det tror jeg altså ikke, han havde. I hvert fald fucking til grin. Anyways, sådan er det. Giver ingen fucking mening. Stadig. I'll take it, I guess. Alright, lads. Okay, det er heldigt at se, at du spiller sammen med The Williams. Se os, til vi også højt på strå i PL. En for alle, alle for en. Fuck it. Jeg skal bare fortsætte Williamsen personlighed her. How lucky are you lads to be playing alongside The Williams? Doesn't get much better, right? Heard you wanted a chat, boss. Get in here, Williams. Sit down. Premier League. It's a big jump. You want to make it at this level, you've got to play and train harder than you ever did in the Championship. Ability? Well, that's never been your problem, son. But you're what I call a coaster. Someone who's happy to just be in this league rather than pushing to be the best he can be. Am I right? Rolig nu, chef. Jeg skal lige falde til, chef. Presser kom den under huden på mig. Jeg skal lige falde til. Well, it's taking me time to adjust, boss. Look, son. Why don't you ask yourself this question? Did you come here to be everybody's mate? Or did you come here to be the best player you can be? If you spent a little bit less time mucking around, a bit more time working on your game, you'd earn some respect in that dressing room. Okay, I hear you, boss. But if the gaffer played me in my natural position... All right, Williams. I'll have a word. But no promises, eh? Go on. Yeah. Ja. I see. Red Dannys karriere. Spring over Dannys rejse og lad ham mislykkes. Fortsæt til kapitel 6. Nej. Vi bliver nødt til det. Spil Dannys rejse og forsøg hans karriere. Vi skal gøre det. Vi skal gøre det. Let's go. Sorry, men jeg kan ikke bare...
jeg kan jo ikke let him down, altså jeg kan jo ikke bare ligesom forlade Danny, så come on. Jeg kan ikke bare springe det til kapitel 6, som om jeg mangler noget, så kan jeg jo ikke have gennemført rejsen. Vi skal ligesom gennemføre det her, come on, vi skal tage ham to the next level. Vi bliver simpelthen nødt til, at vi kan se, det vil være... Okay, vi har stadig den der med Daniel. Jeg ved ikke, om vi når at komme tilbage til Alexander, så ender et kapitel 5 af overstået. Nu får vi at se i hvert fald, det her, det er faktisk virkelig spændende. Det er faktisk en virkelig spændende dreng. Jeg ved ikke med jer, jeg synes, det er virkelig cool, vi skal prøve ligesom at, som der står, at redde Daniels karriere. Seriøst, den måde, der blev præsenteret på, jeg kunne jo ikke... Jeg kunne ikke bare, altså, come on, jeg kunne ikke bare ligesom sige, det er ikke en del af rejsen, det er en del af rejsen, det skal gennemføres. Let's fucking do this. Williams, a word. Gaffer wants you starting in the second leg of the League Cup semi. We've been too predictable in the final third lately, and he wants to shake it up a bit. You having me on? No, not the time. 0-0 after the first leg, game away from Wembley. My advice to you, take this opportunity. Might be the only one you get, especially playing in your natural position. Yo, let's fucking go. Jeg er faktisk mega hype, fordi jeg ved, det er bare Danny Williams, men come on, man. Det her, det er jo stort. Det her, det skal vi virkelig få noget godt ud af. Vi kan lige hurtigt se, vi har to færdighedspoint. Jeg tænker, jeg lige hurtigt, vi har brugt dem en gang på noget skudpræcision her, og eventuelt noget, faktisk noget, hvis vi tager svagfod, får vi 5-stjerne svagfod. Det kan jeg faktisk godt bruge, fordi jeg ved ikke, hvad fod Danny er. Det kan vi så finde ud af, I guess. Nej, det kan vi ikke engang kigge ind på det der, hvor vi kan se alle hans... Vi kan sådan ændre på hans tøj, sådan noget, ligesom vi kan med Alex Hunter. Så det kan jeg ikke engang rigtig gøre. I hvert fald, om ikke andet. Lad os få gjort det her. Well, jeg er ked af at sige det, men jeg tænker, vi stopper episoden her. Ja, jeg ved det på et rimelig spændende tidspunkt, men... Det er også, hvad kan man sige, en måde for ligesom at holde spændingen i gang. Vi har altså en cupkamp mod Liverpool i Capital One Cup semifinalen. Næste kamp, den første, hvad kan man sige, del, første leg, jeg ved faktisk ikke, man kalder det på dansk. Den første etape eller whatever af den, hvad hedder det, kamp er allerede afviklet. Den endte 0-0, som vi lige hørte, der blev udtalt. Og vi får altså lov at starte ind i returopgøret, hvor vi altså skal bruge et resultat for at komme videre. Som ikke andet, så tænker jeg, det bliver virkelig, virkelig, virkelig spændende. Jeg lover jer hermed fra nu af, at rejsen, helt fra nu af og indtil jeg er færdig med, at, altså når jeg har gennemført rejsen, ligegyldigt hvad, så vil der komme minimum en episode op af rejsen om dagen. Derfor kan jeg også se frem til næste episode, som allerede udkommer på kanalen, selvfølgelig i morgen klokken. Normalt plejer jeg at opleve klokken 16, på en dag, men jeg tænker, hvorfor ikke bare smide den op klokken 2 eller sådan noget, klokken 14, så den kommer tidligere op. Så for jer, der måske lidt tidligere fri, eller har mulighed for at se den tidligere, I kan se den tidligere, så hvorfor ikke? Den kommer altså op i morgen, det vil sige mandag, klokken 14.00, præcis. I hvert fald, så skal I have tusind mange tak, fordi alle som alle sammen, supporten på de her rejsevideoer har været fuldstændig vanvittig. Fuldstændig sindssygt, jeg aldrig nogensinde, og det mener jeg seriøst, aldrig nogensinde op på nogen linje, det her, det er sindssygt. Så til alle jer, der ser serien, støtter serien, liker, kommenterer, har subscribet, siden jeg startede serien osv. Tusind tak til jer alle sammen. Det betyder faktisk utrolig meget, meget mere, end I rent faktisk lige går og tror. Hvis I nød den her video, så kan I selvfølgelig heller ikke gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!